Hej, jeg med så, vi drikker bajer og øl og vodka. Hvad vil I have? Vi ikke have bajer. Det er sådan, der er kun hyldeblomst. I dag sidder vi så begge to klædt i fodboldtrøjer. Vi er sit mærke. Elektriker, yeah! Nu er alle glade. Vis dit freaking mærke, din narkomanabe. Så vi har tænkt os at lave nogle fodboldskills. Hvis det lukker, så gør det lige. Da de bare siger, det lige. Glæder du dig Til hvad? til, at du bliver skillet for hårdt? For den skulle jeg kunne det. Det er bare for ondt. Nej, spil noget musik. Vi ved godt, vi ikke er så gode til det. Okay. Nå, skal vi gå ud og gå i gang? Har du fodboldstøvler? Nej, hvis jeg skulle da ikke bruge støvler på min græsplæne, når du er plukket. Okay. Vi spiller bare ikke drømme, eller hvad? Nej, vi løber ind efter vores sko. Vent lidt. Vi kommer lige om lidt. Kom! Sådan, at den anden ged der, han skulle skide, så du, ham der Frederik kunne skille os, mig, han kan heller ikke skille jer. Hvor gammel man, han kommer nu. Jeg har en bold. Okay. Du har ikke slukket den, vel? Nej. Jo. Hej. Look at my dog. Nu retter vi lige på det her. Sådan der. Den kan da ikke se jer. Den kan ikke se. Mål. Så skal vi rykke mål tilbage. Så skal vi rykke mål tilbage. Var det i stop? Vi er sammen.
Det kan de så ikke se. Er I klar? Sidste mål. Kom i løb. Kom i løb. Så viser vi lige om Ronaldo her. Det kalder vi et trickshot. det kalder vi et ordentligt bentner. Nå. Alvær. Det var totalt for sjovt, det der med bent. One shot. Bare rulle. Det er et straffespark. Jeg er ikke så dårlig. Jeg kunne så dobbelt så dårlig. Så kan jeg se, hvor god jeg er. Okay, så tager vi lige Messi. Straffespark. Stop det der. Messi kommer. Messi kommer. Tæt på. Eller noget. De laver indlæg. One shot. Kommer du? Kom. Vi skal til at afslutte. Jeg kommer. Vi skal ned i skyggen. Ja. Det var så. Det var svært for det her, du har sgu. Det er lige, hvor man gør her. Vi stiller den her op. Det var sgu alt for den her video. Vi ses.